1. januar afholder regentparret nytårstafel i riddersalen Christian Palæ. Her har den siddende monark afholdt nytårstafel siden 1885, efter Christiansborg brændte i 1884. Til taflet bliver der opsat 17 bordplader i en hesteskueform med fane, som giver plads til op til 75 personer. Det er årets fineste tafel. Gæsterne sidder i galler A, nogle med sabler og ordenskæder, så der måles sig op til god plads ved bordene. Tommelstokken er tafeldækkerens vigtigste værktøj, når gallerbordet skal dækkes. Alt måles op, bordene placeres med korrekt afstand til væggene, og serviset placeres. Der lægges fil på bordene, for at de 12 meter lange duge kan glattes ud og ujævnheder reduceres. Filen lægges på minimum et døgn før dugene, så filen kan trække sig og tempereres i forhold til rummet. Jeg kan ikke holde helt med den. Dugene er designet til nytårstaflet af Hendes Majestæt Dronningen i samarbejde med tafeldækker. Sådan. Der bruges i alt 30 meter dug fordelt på 5 sektioner af bordene. Dugen er designet til netop denne bordopstilling ved nytårstaflet. På dugen ses elefantordenskæden med tårne og elefanter som en festramse, der hvor tallerkenerne er placeret. Længere inde på dugen er rigsvåbenet fra 1972 placeret. På nedhæng ses balustraden fra Christian Palæ. Sådan. På dugen indgår også dronningens monogram, så eftertiden kan se, at dugen er fra dronning Margrethe den andens regeringstid. Planen, jeg går ud fra, er et gammelt notat fra dengang jeg startede som tafeldækker. Der løbende blev justeret med nye detaljer op gennem årene, og er en uvurderlig rettesnor og huskeseddel for opdækning af nytårstaflet. Når dugen ligger rigtigt, kommer borddekorationen på. Sådan. Den består af kandelaber, spejlplaturer og postamenter til blomsterskål udført i bronze og porcelæn. Når borddekorationen er kommet på, skal tommelstokken igen i brug. Ja, det er 2 cm. Sølvtallerkenerne blev oprindeligt købt til det første Christiansborg Slot, der stod opført i 1740, og tallerkenerne blev suppleret op gennem 1700-tallet. Da porcelænet kom på mode, blev tallerkenerne anvendt som dæktallerkener. Regentparret genindførte skikken med at spise af sølvtallerkenerne. Der dækkes op med sølvbestik, der passer til sølvtallerkenerne. Selve dessertbestikket består af guld ved hovedbordet og forgyldt sølv ved de øvrige pladser. Der er i alt 12 guldbestik, som alle er forskellige, da de har tilhørt forskellige monarker gennem tiden. De 12 sæt bliver kun brugt til nytårstafel og gallermiddag og placeres på bordet efter rang. Bestikket ligger med bagsiden op, så man kan se monogrammet og guldsmedenes stempler. Til hver guldbestik hører et kar til salt og peber. Nytårstafel er det eneste gallertafel, hvor der bruges 5 glas til henholdsvis hvidvin, rødvin, vand, rosenborgvin og champagne eller dessertvin. Glassene er produceret på Holmegaards Glasværk. Det grønne glas er til hvidvin. Før i tiden kunne vinen godt være mere grumset end i dag. Det sås tydeligt i den hvide vin, og derfor designede man de grønne glas. Når de 375 glas skal rettes ind, skal man have et godt øjemål. Her kan tommelstokken ikke bruges.
Servietterne er fremstillet i forbindelse med nytårsgaladuen og flankeret med regentparets fælles monogram. De foldes som en bispehue og anvendes også til at holde kuvertbrødet lunt. Brødet lægges i servietterne umiddelbart inden dørene åbnes for gæsterne. Den sidste opgave inden middagen er at tænde de omkring 160 levende lys, som er placeret på henholdsvis bordene og væggene i riddersalen. Når dørene lukkes, er der gjort klar til årets fineste fest. Nytårstafel for den siddende regering, repræsentanter for det officielle Danmark og hoffet.